Jeg har fundet statistiksiden Nipserstat frem her. Den håber jeg, du kender. Nipserstat, hvor du kan finde alt. FCK-statistik. En oversigt over alle dine kampe. Du har prøvet rigtig meget i din tid her. Hvis du skal vælge fem sådan ligesom definerende kampe for din tid indtil videre her i klubben, hvilke fem vil du så pege på? Jamen, der er jo nogle kampe, som man kan sige, der springer i øjnene. Den første kamp i Champions League på udebane mod Porto. En kamp, hvor jeg startede ude. Jeg skulle ind i stedet for Jan Gregos, hvor jeg tror, han tog et rødt kort. Og så gik der endnu længere tid, end jeg skulle ind, og jeg tænkte, jeg vil gerne ind og spille Champions League, der man drømte om hele vejen igennem at komme ind. Og det var en fed oplevelse, og det var stort at løbe på banen der. Andersen, og der kommer Felt! Så der er ingen tvivl om, at alle derbys er jo specielle. Den 3-2-kamp på hjemmebane mod Brøndby, hvor jeg får scoret, og vi er mester. En speciel kamp. Ajax-kampen på hjemmebane, hvor at det var sådan lidt, der fortæller meget godt, hvordan fodboldverdenen er. Ikke himmel og helvede på en gang, hvor jeg har en lorteoptag til kampen, og min fod er skandaløs. Og jeg spiller kampen, og vil gerne spille kampen, og vil gerne gøre alt, for at vi får et godt resultat. For scoret efter ret kort tid, og er nomineret til rundens spiller i Europa League. Vi vinder kampen og har en mulighed for at gå videre, men jeg ryger direkte i doping efter. Kommer ikke ind og fejrer det samme med holdkammeraterne, og dagen efter er der en scanning, og jeg ender med at være ude 4-5 måneder efter. Ikke? Det er sådan fodbold på godt og ondt. Inden jeg blev skadet i den første sæson, der havde jeg ikke tabt en kamp anden i Leicester, hvor vi tabte 1-0, hvor vi syntes, vi skulle have et resultat der med overfra. Kampene mod Celtic var fantastiske. Vi blev kørt ud af banen de første 25 minutter på hjemmebane. Mig og Sikker kigger på hinanden der, og Sikker siger til mig, wow, de er overraskende gode, dem her. Det bliver godt nok svært. Og jeg er allerede træt efter 25 minutter, og tænker, at jeg nikker til ham og siger, at vi må gøre, hvad vi kan. Altså, det var en svær opgave, end vi havde forventet. Og da vi kom ud til anden halvleg, der er det os, der smadrer dem. Og så på udebane der, det var sidste kamp, hvor der rigtig var fans. Hvor det var helt fyldt derovre. Det var en vidunderlig oplevelse. Og nok den oplevelse, jeg har i København, hvor jeg har været gladest efter kampen. Hvor at det gik ikke så godt i Superligaen på det tidspunkt. Og jeg tror, der var mange, der rigtig tvivlede på vores niveau, og det gjorde vi måske også et eller andet sted selv. Og så tog vi til Celtic og leverede en pragtkamp og gik videre der. Det var en kæmpe forløsning og store oplevelser og fantastiske rammer, som jeg aldrig vil glemme. United-kampen i Köln er selvfølgelig også specielt. Vi var ved at kunne lave et historisk resultat og kunne komme i semifinalen, og kan med god grund sige, at marginal afgjorde, om vi var i semifinalen. De var bedst, ingen tvivl om det. De havde de største chancer i kampen. Den køber jeg også, men vi har en 2-3 gange, hvor hvis vi scorer der, så tror jeg, vi vinder kampen. Så det var sådan en flad fornemmelse efter, hvor man alligevel kunne kigge tilbage og være stolt over nogle ting og alt det der. Men jeg lå dernede i Köln der om aftenen og tænkte, jeg vil ikke hjem i morgen. Altså, vi skulle have været i den semifinal, og det var tæt på. Det var sådan en ekstra tid, hvor alle var brændt ud i 30 grader, og det var også en, jeg, man kan sige, heller aldrig vil glemme. Og så er der selvfølgelig igen den, når jeg kigger her. Den går ind og kigger på Røde Stjerne på hjemmebane. Fantastisk stemning. Gåsehud der, da vi skulle ned og sparke straffe. Og jeg tror allerede, det var da vi skulle forlænge spilletid inden der, hvor at fansene skabte en fantastisk atmosfære. Og det er jo også igen en tom fornemmelse efter, men stadig en oplevelse, som jeg ikke ville have været foruden. Selvfølgelig kunne det have været sjovere at gå videre, men det siger igen noget om fodboldverdenen, ikke? Du kan være helt oppe på det ene tidspunkt. Stemningen, alt var lagt op til. Vi skulle have muligheden for at komme i Champions League igen, og jeg vil gerne i Champions League, hvor jeg måske
kunne være endnu mere afgørende og kunne have endnu mere indflydelse, end jeg havde det første år, hvor jeg var i Champions League. Så det er sådan, der er rigtig, rigtig mange kampe, som jeg kan huske, og altså, når jeg kigger på det. Men kan sige, de bringer lidt flere minder op på godt og ondt. Og jeg vil ikke have været foruden noget af det, fordi at det er også med til at udvikle, og det er også med til at gøre en bedre og stærkere og alt det der. Det er både de gode og de dårlige oplevelser, dem skal man tage med sig.